Godt. Anders Grønholdt, Woodstock, workout 1A og 1B. Ja. 20 kilo dumbbell eller barbell og 15 kilo på den ene side. 15 kilo på den anden side. Jeg har en 24 inch box. Vi har en koncept 2-ruer. Sat til kalorierummet. Godt. Så kører vi. Det
Vil du filme? Ja. Den er også tændt. Så. Intimidat. Woodstock. I dag. Et B. 30 snatch. Med minute. Med minute. 4 boxovers. På 24 inch. Jo. Op at se. Kalorien. 58. Kalorier. 24 inch box. Barbell 20, Base Q 15, Barbell 20, ja, og Base Q 15, super, hey.